Jamen så må du sørge for, at den ikke træder på dem. Løber den efter katten? Ja, det er et spændende nyt hjem, du har fundet her. Ja, det er spændende. Mor, sidste gang vi var til familieweekend, havde vi egentlig vores katte dengang? Ja. Men de var ikke med. Selma er i hvert fald ikke bange for dem indtil videre. Det kan selvfølgelig komme. Jeg tror bare, at de er ret forsigtige. Ja, det er godt, at katte er forsigtige. Det gør, at de overlever længere. Jeg skal lige finde ud af, hvad han er for en filajs her. Gød den?